Godmorgen. Godmorgen, Pia. Godmorgen. Hvad er klokken? Klokken er 8:30. Halv ni, og det er lørdag morgen. Og vi skal til Creative Day. Vi skal til Creative Day i Fredericia. Og glæder os rigtig meget. Og der er en smuk solopgang lige nu, kan jeg se. Og vi skal rigtig have tøsetur i dag også. Rigtig tøsetur. Yay! Det glæder vi os til. Og vi skal nok filme alt det, vi kan nå, og orker og alt sådan noget derovre. Det kan jo også være, at vi bliver opslugt, og så må vi se, hvor meget vi får filmet. Men vi glæder os til en rigtig dejlig dag. Hvad glæder I jer til? Med lakserytteren. Hvad siger du, Emily? Og med lakserytteren. Og med lakserytteren. Og Anja Takas. Anja Takas. Hende med perlerierne. Yes. Ja. Det bliver rigtig hyggeligt. Vi glæder os. Vi er ankommet. Yay. Vi er nået til. Hvilken by er vi nået til? Fredericia. Nemlig. Og det gik godt. Der var lidt tåget på mig i hår. Men, ja. Men det er gået godt. Og vi har fået en parkeringsplads. Og nu skal vi prøve at se, om vi kan finde. Der skulle være sådan en tunnel under vejen, så vi kan komme hurtigt derover. Så nu er det lige om lidt. Yay. Med vores banko. Og vi tester lige for at være sikre på, at hele halen høres, når vi har bagt garnbanko med. 1, 2, 3, nu! Banko! Fremragende.
sådan nogle fine morgenbord, som man får med til båden. Jeg er helt færdig. Fuldstændig færdig. Det var virkelig fedt. Ja. Jeg har lavet noget spændende. Du skal tage et højde i gang. Okay. Jeg har været op og hjælpe Anja, som der laver perler. Der er perlebøger. Hende har jeg været op og hjælpe, så jeg fik en bog. Den er jeg rigtig glad for. En perlebog. Ja. Kan, og den nye, den kan vi finde den? Du kan lige finde den lige ned i tasken. Yeah. Ja. Så kan du måske fortælle noget mit. Ja. Jamen, til det der foredrag, hun lavede, så fik man også nogle søde goodie bags med, jeg ved ikke, om man kan se det så godt, med perler og en hjerteform. Mm-hmm. Og så var vi selvfølgelig også lige hen og købe et par perler af en gave. Ja, af panduro, ikke? Ja. Ja. Fordi, jeg tror du ikke skræmme for mig. Fordi, ja. Kan vi se på den? Det er sådan en, hvor man kan lave blomster. Og der var jeg med til at lave den der. Og jeg lavede blomsterblade, og det er så meget nemt. Ja. Men det ser ud til. Hvad er det så, man gør med dem, når man har lavet dem på pladen? Okay, når man har lavet dem på pladen, så stryger man dem rigtig godt. Og når man har gjort at stråde den to gange på begge sider, så skal man prøve, så skal man have sådan en plastikæg eller sådan noget. Og så skal man putte den på der, og så kan man prøve at forme den.
Så kan man prøve at forme den, sådan, så den passer. Og så kan man tage den væk, og så kan man lade den, lægge den til at tørre. Og så skal der en god limpostyrer til, og så kan du lime den fast. Ja, hun laver nogle virkelig flotte ting. De er mega flotte. Jeg tror også, hun putter sådan en ekstra lille opskrift ind her også. Ja, hun er sådan flot. Det er en solsikke. Nej, morgenfru hedder den. Og så har hun også skrevet i min bog. Ja, hun skrev en lille hilsen til dig, ikke også? Kære Emily, tak fordi du ville perle med. Kram fra Anja. Så nu har vi taget et nyt billede med jer. To sammen med Anja. Og sidste år tog vi et billede sammen med kun dig. Ja. Du var jo ikke med sidste år. Nej, jeg var syg. Ja. Men så må vi se, hvis vi så kommer igen næste år, så ved jeg ikke, om vi kan blive ved med at vende bøger, fordi Nathalie, hun vandt jo også en sidste år, da du var oppe og hjælp. Så det har været en vældig perleshow i dag, må man sige. Ja, det har været fedt. Nemlig. Og jeg var til Garnbanko ved Kreti Lux, og jeg vandt ingenting. Men man fik én plade, og der var 500 plader. Så, men jeg synes ellers, de var meget gavmilde med at dele ud. Men jeg fik ikke lige noget. Men det var rigtig hyggeligt at være med. Det var rigtig sjovt. Og vi sad som sild i en tynde. Helt stoppet fyldt. Ja. Og vi har... Du har også købt noget mere. Ja. Nå ja. Har du din taske der? Godt. Og ja, jeg har lige fået hullet i ørerne. Og der har jeg lige købt... De her flotte roser. De skal helt tæt på, tror jeg. De er mega flotte, synes jeg. De koster kun 25 kroner, fordi der også var, hvad hedder det nu? Det var nogle rester. Ja. Var det ikke det? Ja. Rester selv. Hvorfor den kom skævt på? Ja. Altså, det var rigtig fint. Og det var ved Oh Dear, hed det. Ja. Yep. Som også har sådan nogle strikkeringe, jeg har kigget lidt på tidligere. Ja. Så dem var jeg lige hen og prøve. Putte på fingeren. Men jeg kan ikke helt finde ud af, om det er noget, jeg skal ønske mig. Fordi nu har jeg jo faktisk lært at strikke med to farver. Bare at have dem på fingrene. Men ja. Hvis I synes, at de passer godt til mig, så synes jeg, at I skal prøve at skrive det. Ja, nemlig. Og I mødte lakserytteren, har vi sagt det? Ja. Det tror jeg ikke, vi fik sagt. Nej. Lakserytteren, han var der jo og havde sin stand med de der flimmer. Ja. Og han var mega flink til at ville have taget billeder med sig og skrive og sådan noget. Vi mødte også, hvad hed hun nu? Selma, hiphopdanser. Mm. Eller vi så hende i hvert fald. Ja, vi så hende. Hun er også mega sød. Og det sidste, I oplevede, det var det der... Saltkunst. Salt? Eller... Salt. Det var salt, han lavede kunst med. Men i går så lavede han sandkunst. Ja. Okay, det var sådan. Men det var han mega god til. Mm. Så brugte han sådan et kort eller pensler. Og der lavede han det der. Det har han lavet ud af salt. Det var mega flot. Det gider den ikke. Men det var i hvert fald ret sejt, ikke? Og han sådan gør det. Meget. Mm. Mega sejt. Og... Så fik vi sådan nogle milkshakes, og jeg fik en croissant med noget, sådan noget chokolade inde i og udenpå. Ja, det var ret lækkert, ikke? Ja. Men nu er vi også ved at være trætte. Klokken den er snart 5, og de lukker jo derinde klokken 5, men vi var altså ved at være... Vi er færdige. Godt brugt. Ja. Men vi har set meget, og vi har oplevet meget, og det har været mega godt. Især det der juniorkvarter, synes jeg, var virkelig godt. For de havde et område, der var ligesom lavet til børn. Ja. Og I var også hen og lave workshop der ved Selfmade med det der stof. Med sådan nogle stofrester. Fik I det med? Det har jeg lige vist dem, I har lavet. Jeg har lavet dem her. En nisse på nogle julegaver, der er gået lidt fra hinanden. Så nogle små notesbøger. Ja, og så lader jeg den her. Den er jeg ikke så glad for. Tæt på. Jeg kan bedre lide den anden. Okay. Og så har jeg lavet sådan en juletræ. Ud af noget snor og stof. Det var virkelig fedt. Så kunne man bare
få lov til at lave lige, hvad man havde lyst til. Og bare det er stof, og, stof og lim. Og jeg var meget glad for, at jeg ikke skulle rydde op. Jeg synes, der var kun nok meget, der lå alle mulige stumper og stykker. Ja. Ja. Det er ikke den, jeg har lavet herovre, men den har jeg lavet i går, som jeg simpelthen ikke er glad for. Mm-hmm. Den har jeg helt selv lavet. I er nogle krægerpiger, ikke? Det er bare rigtig godt. Yes, men nu skal vi til at køre. Yes. Og vi har jo lige en times tid hjem. Så vi og vi finder nok noget mad på vejen. Noget. Ja. Ej, vi kører ikke noget. Du kører ikke. Nej. Jeg kører. Yes.